Jeg hedder Christian, og jeg er taget her til Københavns Lufthavn, fordi jeg skulle prøve at være pilot. Vi skal fandme også have proviant, og så nogle store smølfebamser her, det skulle op. Og så skal vi se på så M&F, mand. 1 kilo. Christian, hvad skal vi bruge de snoller til, altså? Det bliver nødt til, altså så sulter vi. Så ligger vi sådan her. Christian. Hej, Christian. Hej. God morgen. Du ser avanceret ud. Selvfølgelig. Hvad har du af forventninger? Hvad skal vi... Jeg skal lære lidt om, hvordan det er at være pilot, så skal jeg stille dig en masse spørgsmål. Nu skal du se her. Vi er lige parkeret. Vi er i gang med at tanke fuel nu. Vi skal bruge lige knap 3 tons for at komme ned til Zürich. Og vi har faktisk også lige fået maden ombord. Så selvom du har været ude og smøre madpakke, så... Jeg har smidt mig på. Jeg har været lidt tax-free og have lidt. Så skal du sige hej til Lars. Det er vores purser. Hej Lars. Hej. Christian. Velkommen. Hej. Hej Christian. Du kan også tage svensk, kan du ikke? Ja. Gå lige afsted. Ja, ikke? Kender du hver en knap? Det gør vi. Vi tager uniformen af dig, ja. Så gæsterne og vores passagerer, de ikke tror, at der er 3 piloter derude. Jeg prøvede at sige det til Christian også, han ville den der på. Altså. Ja, ja, men det er fint nok. Hvad var der for fattigt til mig? Tag nu bare den der af. Altså. Du er ikke pilot, Christian. Hvad gør man, når alle begynder at trykke på ørerne, hvis det bliver sådan lidt ubehageligt? Lige trykker på næsen og blæser en tur og lukker for munden, selvfølgelig. Hvad gør du, Johnny? Ja, jeg tror, jeg synker. Bare synker, så forsvinder det. Nej, jeg kan ikke så godt trykke lige, fordi jeg er hovedet fyldt med polypper. Har du? Ja, det bliver spændende. Det er vildt det her, man. Nu er vi lige på vej op. Hvor magt det gen, den stræk her. Men det er pisse vildt. Det er mega lækkert. Så sidder piloterne lige og får lidt at spise. Så de har fået noget pasta, og de har fået noget boller og nogle gulerødder. Og jeg sidder også lige og får lidt. Og så har jeg en pizza et sted. Jeg ved ikke, hvor der er. Men lige om lidt, så giver vi piloten en ordentlig røgfuld spørgsmål. Hvad gør du, når du skal skide helt vildt, og du sidder her i cockpittet? Det kommer meget an på, hvor vi er henne. Hvis det er nede i lav højde, og vi er tæt på at lande, ja, så må man bare lade være. Må så skide bukserne, hvis det er? Nej, det gør jeg ikke. Er du nogensinde kommet til at flyve forkert? Ikke i de store fly, men når man er elev, skal man jo lære at navigere. Og der kan man godt nogle gange tage fejl af byerne, eller tage fejl af en jernbane, eller man får sat den forkerte kurs. Hvad er det sværeste ved at være pilot? Altså, man skal blive ved med at være omhyggelig, og man skal blive ved med at... og holde, hvad skal man sige, holde den standard og sørge for, at man følger procedurerne. Vi er på vej nedad nu, og det trykker lige lidt for ørerne, men så hjælper det at spise lidt slik. Det pisser sig helt ærligt. Det skal være det fedeste job, vi har her. Så lad os gå ind på basen, så skal jeg da med ind og se, hvordan det er, I fungerer. Nu er det lige sådan, Christian, at der er lidt forskel på uniformen, kan du godt se. Så det her... Altså, jeg er pilot. Ergo, jeg skal ikke til SAS. Det her, det er det sted, hvor de rigtige piloter går ind. Du træner dig lidt, og så kommer du tilbage en gang. Okay, så tak for det. Det er godt. Jeg siger selv tak. Det var rigtig hyggeligt at have dig med i cockpittet. Farvel. Hej. Hej.